Hej Samaya. Den er simpelthen så sej, den her lange skjort. Jeg er kommet lige her. Mega, mega cool, synes jeg. Jeg synes, den vil være så fin også til sommer med sandaler til. Og virkelig også fin med nogle støvler og kondier. Og, jamen, det er bare sådan, at man kan style på alle mulige måder. Lommer er der, og så er der sådan nogle vildt søde store ærmer hernede fra neden, og ellers knapper hele vejen ned og en fin krave heroppe. Jeg er 1,64 høj, og den går mig jo så ned til midten af skinnebenet. Virkelig en fin sag. Og så synes jeg bare, at den er rigtig, rigtig flot i den her lyse farve også, så man kan se detaljerne, det var det, jeg ville sige.